Hvad sagde han? Det er bare tryllekunstneren til starten. Han er maler i. Ja, det er han godt nok. Ej, der laver Det er Bamse. Han skal cykle, han går på line. Der laver han jo kunster, det kan jeg godt se. Hold da op. Kunne han godt gå på line? Det er en klovn, der er med. Så falder han. Falder han i stolen? Det er så ret sjovt. Er det det? Og det er Bruno. Det er jo Bruno. Hvad kan... Han er ved at løfte den der. Han tror, han er den stærkeste. Men hende der brokstjerne, hun er den stærkeste. Det er børnene, der er med. Ja. Det er Anders og Katrine. De leger sommerfugl. Hende der, hun er den smukkeste. Kan du se det på? Ja, det kan jeg godt se på. Det er bare børnene. Det er orkestret. Ja, det er dem, der spiller til. Det er ikke noget.